Hey, velkommen til endnu en vlog. Det er dag 9 i min daily vlogging, og ja, jeg er stået lidt tidligt op for, eller tidligt, det er det faktisk ikke, men ja, jeg kan meget godt lide at redigere sådan her om formiddagen. Jeg gider helst ikke redigere om aftenen, jeg synes det bliver for sent. Jeg tror også, jeg har sagt i en tidligere vlog, at jeg synes, hvis man både vlogger om dagen, og så skal redigere det om aftenen, så synes det bliver for meget arbejde. Så jeg kan meget godt lide at sidde her om formiddagen. Det er sådan en god start på dagen, så er det rigtig fint. Ja, så jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske i dag. Nu skal jeg i hvert fald lige have den her video ud inden kl. 15. Og så må vi se, hvad dagen bringer. Men vi ses lige om lidt. Yes, så blev jeg færdig med at redigere videoen. Og ja, det gik en meget godt i dag. Jeg havde lidt problemer med at importere i går. Der skete en fejl i importeringen, så min video blev lidt forsinket. Men der var heldigvis ikke noget i dag. Jeg skulle nok bare have haft lidt mere tålmodighed, fordi der skete, det var, at jeg slettede det, jeg havde importeret, fordi jeg troede, der var sket en fejl i det, men det tror jeg ikke, der var. Jeg skulle bare have ventet, til den havde loadet længere. Men nu er videoen op. Super lækkert. Jeg synes, jeg er en lille smule sløv nu. Jeg kunne godt tænke mig en lille lur. Og i dag, der skal jeg... jeg skal faktisk øve lidt guitar i dag, så jeg tænkte, det kunne I følge med på. Og ja, jeg har ingen guitarelever i dag, så den står egentlig bare på noget forberedelse til i morgen. Lidt forskellige numre, som jeg skal undervise i morgen, og så også bare for at holde mit eget guitarspil ved lige, ved at lige sidde og kigge på lidt forskellige numre. Men nu tror jeg lige, at jeg vil tage en lille lur, og så vender jeg tilbage. Hey, så fik jeg sovet lidt. Ja, jeg kom ret sent i sengen i går, fordi der var NBA All-Star kamp. Og ja, jeg så første halvleg. Hvad hedder det? Og så faldt jeg faktisk i søvn i anden periode der. Jeg kunne simpelthen ikke holde mig vågen. Jeg tror, den var halv fire eller sådan noget. Ja, det omkring i hvert fald. Ja, og så prøvede jeg lige at gå ind på TV2 Play og prøve, om jeg kunne se anden halvleg. Men den er ikke blevet lagt op endnu. Jeg ved ikke, hvorfor, om der er nogle copyright-restriktioner eller sådan noget. Måske nogle af jer derude ved det, hvorfor. Så jeg vil i hvert fald gerne lige have set anden halvleg på den kamp. Det gik ret godt. Som sagt, så interesserer mig ret meget for NBA. Jeg kunne se, at Anthony Davis blev MVP for kampen der. Så det var godt nok. Det var på hjemmebane alt muligt for ham. Så. Men ligger bare lige og ser lidt shit happens. Og jeg tror, jeg har sovet en time eller sådan noget. Så det er meget lækkert. Hej, Sos. Ja, men jeg tror bare lige, jeg skal lige vågne lidt op, og så, hvad hedder det, skal jeg spille guitar. Så vi ses senere. Så fik jeg lige så det, hvad hedder det, krasserbræt op. Min kat har savnet sådan en der, jeg fik den af mine forældre. Det var meget rart, før jeg havde sådan en, der stod på gulvet. Men han brugte den ikke rigtigt, fordi den sejlede altid rundt. Den var ikke fastmonteret. De kan godt lide noget, som sidder ret højt. Så de kan strække sig også, når de krasser deres klør. Så er du glad for den, Sofus? Hvad? Er du glad for den? Jeg tror det. Yes, så jeg tror faktisk lige, jeg vil træne lidt. Tænker bare noget. Nå. Ja, det var så Sofus, der væltede min mus ned. Det gør han ret tit. Hvorfor skal den der ned? Hvad? Du er da en værre bandit. Ja. Nå, men ja, lidt træning. Jeg har ikke lavet så meget i dag, jeg har gået og gjort det længe. Jeg har ikke været hjemme længe, så der trængte lige nogle ting, jeg lige skulle følge op på. Så men der tror jeg lige, at jeg vil træne lidt. Så det kan jeg også følge med her. Hey igen, så fik jeg trænet lidt. Puh, ja. Det var hårdt.
hvad hedder det? En del af jer har spurgt om omkring min båndspiller, om den bare er til pynt, eller den rent faktisk virker. Ja, jeg bruger den. Den er nyrestaureret. Den er fra 77, og det er en Revox. Ja, det er sådan en familietradition. Min far, han havde også en. Og ja, min farfar og min onkel, så det er sådan på min fars side, der har man interesseret sig meget for sådan noget der. Så jeg er miljøskadet, kan man godt sige. Så jeg skulle selvfølgelig også have en. Specielt efter min far, han døde her i sidste år, hvad bliver det, foråret, der den kom til at betyde endnu mere for mig, fordi den minder mig om min far, og han brugte også rigtig meget tid på den. Jeg bruger også selv tid på at indspille en gang imellem på den. Så enten så smider jeg ned fra Spotify eller fra SoundCloud, hvis jeg lige finder en eller anden fed playlist. Og den måde, man indspiller på, jamen, det er sådan, det er real time, det vil sige den tid, det tager at få båndet til at køre rundt og, ja, og høre musikken. Det tager også lang tid, det tager at indspille den, så, eller indspille numrene, så det tager ret lang tid. Men jeg synes, det er skide hyggeligt. Det er ikke, fordi det er effektivt. Det er ikke derfor, jeg gør det. Det er mere sådan noget nostalgi-ting, tror jeg. Så det er meget hyggeligt. Yes, jeg tror efterhånden, jeg vil runde vloggen af. Det vil være ret sent. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg har til jer i morgen. Jeg får nogle guitarelever ind. Jeg har jo som sagt en guitarskole, jeg underviser herhjemme. Jeg har cirka 8 elever om ugen, der kommer her. Så det kommer i hvert fald til at ske. Jeg skal nok love at spille noget guitar i morgen. Jeg ved godt, jeg fik lovet sidelig i vloggen i dag, jeg vil spille lidt for jer. Men det bliver morgen. The promise, der skal jeg i hvert fald have gitaren frem, så det er helt sikkert. Ja, ellers vil jeg bare sige tak, fordi I så med, og det er pissefedt, I gider at følge med på de her vlog her. Jeg kan se, det går rigtig fint, og jeg er stadig godt mod. Jeg synes, det er skide sjovt at lave de her vlogs, så det skal da bare fortsætte. Så, men vi ses. Ha' det godt. Hej.